sker det her? Brødrene Plauborg i går? Jeg lærte, at de ikke sælger ting. Hvad gør de så? De Brødrene Plauborg i går? Vi lærte, hvordan en virksomhed den kører, og med økonomien, hvordan de gør med det. Og i går? Ikke rigtig noget. Okay. Ud af Brødrene Plauborg? Altså, jeg synes, vi fik noget af det, men jeg synes bare ikke, vi kunne bruge det her. Nej, det synes jeg heller ikke. Men altså, fordi emnerne, de er så forskellige. Så. Ja. Brødrene Plauborg i går? Jeg lærte en hel masse omkring at samle biler og sådan omkring de forskellige materialer, men jeg kan ikke rigtig bruge det sådan noget i min fremtid.